Efter længere tid at have undersøgt markedet for ventilationer, har vi gennem et firma fået anbefalet DK Indeklima. Da vi skulle til at sætte projektet i gang, henvendte jeg mig til DK Indeklima ved at skrive en besked til dem på deres hjemmeside. Og umiddelbart efter, jeg tror det var nærmest inden for en halv time, der ringede Kim mig op. Kim, som er ejer af firmaet. Siden da, så synes jeg faktisk, at samarbejdet er kørt som smurt. Meget hurtigt fik vi en aftale i stand om monteringen, og Kims monteringsmand, han mødte op her umiddelbart før jeg gik på ferie, og da jeg nu er kommet tilbage, så er alle de ventilatorer, vi havde aftalt, monteret. Da jeg kom tilbage fra sommerferie, var det tydeligt at mærke forskel særligt i de mest fugtbelastede lokaler, hvor jeg allerede synes, at man nu kan, om man så må sige, mærke en mindre kælderlugt og tydeligt mærke en mindre fugtighed. Fugtige kældre er et generelt stort problem i de her gamle københavnske ejendomme, som jo er opført på murede fundamenter fra slutningen af 1800-tallet og cirka 30 år frem. Og helt overordnet, så har vi fulgt de retningslinjer, vi har fået fra vores ingeniører. Men vi måtte jo konstatere, at det ikke var nok til, at fugten forsvandt fra kælderen. I mine øjne så er den helt åbenlyse løsning på det umiddelbart, det er at ventilere sig ud af problemet. Fordi en ting er at erkende, at vi ikke kan fjerne fugten, og det tror jeg kan være rigtig svært i mange københavnske ejendomme. Men vi kan i hvert fald så fjerne fugten ved at, om man så må sige, suge den ud, når den så opstår i kælderen. Så herfra en klar anbefaling til som minimum altid at kombinere, om man så må sige, omfangsdræn med mere med et ventilationsprojekt oveni. Det er en stor kælder, vi står i, så samlet set så har vi fået sat, tror jeg, 16 ventilatorer fordelt jævnt ud over hele kælderen. Det er selvfølgelig spændende, hvad der sker i fremtiden, med, når nu ventilatorerne får lov til at køre i om man så må sige, flere år. Men allerede nu virker det da lovende, at fugtigheden er faldet mærkbart.